Den måde, vi hidtil har startet projekter, var ved, at den gode idé kom flyvende ind fra højre, og projektet kørte bare derudad. Uden egentlig viden om, hvad kundens reelle behov og ønsker var. På et tidspunkt kom salg ind over. Alt for sent, mente salg. Og senere produktionen, mest for at rette de ting, der ikke kunne produceres. Uden det fælles mål og manglende feedback fra kunderne, punkterede projekterne ofte, og projekterne blev meget forsinkede. Missed time to market betyder manglende vækst. Men hvordan kan vi så hjælpe med at sikre vækst til tiden? Jo, hvis vi fra starten sørger for at fokusere på færre projekter ad gangen og ikke starte flere op, end vi kan håndtere, så ledes de åbne projekter for 100% fokus nu. Når den gode idé er prioriteret og står lysende klar, samles de såkaldte kompetencegrupper, og projektet kan nu begynde. Det vil sige, at de nødvendige kompetencer på tværs af organisationen deltager i projektet fra start, hvor de samles i kompetencegrupper, som arbejder udelukkende på projektet i intense sprintforløb. Vi inddrager kunden eller brugeren tidligst muligt i projekterne, netop for at få deres feedback på f.eks. anvendeligheden, brugen, udformningen med mere. Deres tilbagemeldinger bruges i de såkaldte Quick Response Sprints, altså projektarbejde, test, feedback, evalueringer og så forfra med projektarbejde, test osv. Det vil sige, at vi fremstiller hurtige minimalprototyper, præsenterer dem for kunderne til fastsatte tider. Til tiden vil sige, at vi fokuserer på tiden frem for de sidste 10%, akkurat som når vi skal have noget klar til en messe, der kan tiden heller ikke flyttes. Derved har vi mere fokus på det enkelte projekt, således momentum bevares, og projektet kører som på skinner. Og til med er slutproduktet tilpasset nøjagtigt kundernes ønsker og behov. Dermed kommer projektet i mål til tiden. Sidst, men ikke mindst, når vi vores mål, vækst til tiden.